Hej, mit navn er Dr. Fat. Jeg vil fortælle jer lidt om Enterobius vermicularis, altså børneorm. Den er i familie med rundormen, så derfor kan man godt kalde den en parasit. Egentlig ikke, men stadigvæk. Hvis du har børneorm forekommer, så er det hyppigst, fordi du har anal. For eksempel, hvis jeg begyndte at klø mig i røven, putte det op i munden, så vil æggene komme ned i min røv, og så vil de jo føde der, fordi der er dejligt varmt og fugtigt, og så kan de sidde lidt og bumle med det. Hos piger, eller girls, som man må sige det, så kan Enterobius vermicularis faktisk komme ned til skeden, eller vaginaen, som man kalder den. Det kaldes for vaginitis eller skedekatart. I meget sjældne tilfælde kan du få endometri. Og det påvirker så din livmoderhinde. Det er klart. Vi har besluttet os at besøge Fahad på hans kontor. Nej, kom bag døren. Det skal stå, jeg træner. Kom bag døren. Okay. 300, 301. Nå hej. Jeg sidder bare og træner lidt. Nå hej. Så vil jeg spille lidt Travel Wars. Hey, hvorfor er der ikke lige nogen ledning på en mus? Nå. Det er jo fordi den er trådløs. Jeg tror også lige, jeg vil skrive lidt. Jeg tager lige tastatur herover. Hey. Vent lige, der er ikke nogen ledning her. Der er jo ikke nogen ledning her. Og det var da fantastisk. Fahad har fundet ud af, hvordan man kan teste, om man er børneorm. 1. Hvad? Der er faktisk nogle mennesker, der laver lort på hook. 2. Hvis du lytter til Busted, er du både damp, og så er du inficeret med børneorm. 3. Hvis du ikke kan spille Jamaica på guitar, så har du godt nok børneorm. 4. Hvis du ikke kan lave 500 armbøjninger, så er du også børneorm. Siden jeg er nået til 497, mangler jeg kun 3. Det var ikke for hårdt. 5. Hvis du ikke kan rive dit skål op og råbe, ja! Så er du godt nok børneorm. Ja! 6. Hvis du ikke kan ramme plet med din bue, så er du godt nok børneorm. Hvad helvede har du gang i? 7. Hvis du ikke kan lave mad i en mikro, så tror jeg godt nok, du er børneorm. Lige nu så skal jeg vente bare på, den biber, du. Så jeg tror, vi står her. Hvad satan? Jeg håber ikke nogen. Hvad fanden laver du i mit hus? For helvede! 8. Prøv at vente. Hvis du kan lave ormen, så er du godt nok en børneorm. Gå lige væk, for det er rimelig meget mig, der skal lave den her film, ikke? Hej Dr. Fahad, hvad laver du her? Jamen, er det dit hus? Hvor er jeg for satan? Hvad laver du her? Jamen, jeg... Nej! 9. Jeg kan da godt lave orm, og jeg er da ikke en børneorm. Jeg kan lugte børneorm. Nej! 10. Hvis du kan kaste håndtegn sådan her og råbe, what's that? Så er du ikke børneorm. What's that? For helvede! Nej! Og det var min 10 koster om børneorm. For helvede. En rundorm! Lad være med at gøre det her.